Kan du starte med at fortælle, hvad du hedder? Ja, mit navn er René Frejvald, og jeg er tilflytter fra Odense sammen med min kone for et år siden, her ned til Nyborg. Ja. Det, der tiltrækker os ved Nyborg, det var sådan set naturen og området og vandet hernede. Ellers har vi ikke nogen tilknytning til Nyborg overhovedet. Så ideen om, at kommunen vil bruge 100 millioner kroner på Lystbådehavn, hvad tænker du om det? Alt, hvad der kan renoveres og gøres smukkere, det vil være dejligt jo. For at trække nogle flere folk til Nyborg, så dels turister, det synes jeg, at Nyborg trænger til. Og hvad vil du kunne få gavn af det som borger i Nyborg? Jamen, som borger i Nyborg vil jeg jo kunne få gavn af det. Altså, hvis byen bliver, altså, det hele bliver renoveret noget mere, ikke, så vil det være smukkere omgivelser og befærdigt sig, ikke? Så det vil være dejligt i hvert fald. Ja, super. Tak skal du have.